Jo, lige en lidt kort video i dag, fordi at jeg havde en masse klip til F1 22, men ikke rigtig nok til at lave en sådan stor normal video ud af det, for der plejer jeg på ret mange forskellige klip. Og F1 23 er lige rundt om hjørnet, så jeg regner lidt med, at det her er den sidste F1 22 video, og så kommer F1 23. Anyway, som så vanligt, watermark fra EA, fordi at de har sendt mig koden, ligesom alle andre udviklere sender mig koden, men jeg skal absolut sætte et vandmærk her, så whatever. Jeg håber, I kan lide videoen. Altså, Baku. Altså, Baku. Hvad er det for en lorte mikrofon, du bruger? Og det er bare det dyreste headset. Det er jo også noget. SteelSeries Active Pro. Eller Nova Pro, eller sådan noget. Som sagt. Hvordan fuck kan det have en dårlig mikrofon? Jeg kan høre alt. Det skal også meget lækkert. Kan du høre det her også? Ja. Satans. Altså igen, Janne kan kunne høre det. Jeg kunne høre SIP-lyden tidligere. Ja, ja. Hvad er det nu? Det ved jeg ikke. Det kommer an på, om du gør noget nu her, eller ej. Kan I høre det altså? Er I klar? Nej, men du fuck, gør sikkert heller ikke noget. Nej, jeg sidder og undsipper. Gutter, prøv lige at høre, hvor støjreducerende min mikrofon er. Du er så dum, du er. Er det dig, der kører lige bag mig? Ja, jeg kører to biler bag dig. Ham, der kører lige her indhenter, han er fucking hurtig. Han valgte det sidste løb. Ja, men jeg lader ham også bare komme forbi, fordi ellers så ender vi op med at lave damage til hinanden. Men der er tre biler, der foran... Der er køer, mennesker! Køer, mennesker! Be careful! Hvad plads er du på? Tak. 16. Så jeg kører lige bag dig nu her. Jesus! Folk er sindssyge, dude! Åh, de ligger over det hele. Er du stadigvæk i live? What are these fucking PlayStation fools? You absolute fools! Han er lort! Det er en enorm overhaling, det her. Stærkt gået, stærkt gået. Jeg så det. Wow, jeg kom lige til at lige køre ud lidt i græsset. Jeg har ikke brugt noget batteri overhovedet. Der er en, der skulle i pitter om. Ja, det skulle ham der, som du indhente også. Jeg tror, han har fået noget damage. Jamen, det er det her, det er vores eneste chance for at bruge batteri. Bare brug det hele vejen ned ad den straighter. Okay! Ja, der er ikke ghosting på. Nej, det kan der se! Hold ham, han skubber. Jamen, han ramte noget græs. Jeg tror, han mistede kontrol over bilen. Okay. He has been forgiven. Her kan du opbruge noget, yes. Ja, det har jeg ikke gjort. Kan du huske det her i 21-spillet, hvor vi altid ramte græsset og spændede? Det er fucking PTSD-moment. Når du kører derfra mig. I wouldn't know. Jeg har fuld fokus på vejen lige nu. Der er en, der er spændet! Oh my god, at vi kommer væk fra alt det der shit der. Fuck, vi kommer væk fra nu her. Fuck, man, der er ikke en skidt plads her. Oh my god, jeg blev busted. Og tog ikke noget skade. What the fuck? Hold. Jeg så ellers en Haas, der bare var guaranteed død. Ej, my god, hvad fuck? Det var mig. Det var mig. Det er god fort. En eller anden, der kører rundt med bare dækkene. Hvad? Jeg tror, han er disconnected, og det er bare dæk, der kører rundt. Hvad fanden laver ham her, man? Jesus. Der fucker jeg op. Fuldstændig. Ja, 2 sekunders penalty med det samme. Collision. Okay, så der er collision penalties. Ja. Du går på første. Ej! You are killing everyone!
You will be the next one. You are a murderer! Ah. Luke! I'm sorry! Åh, ah! Oh, det var jeg klar på! Perfect getaway, let's go! Hvad fuck sker der, mand? Jeg har allerede mere end en sekund ned til den næste. Nej, han blev ikke fucking... Ghosted. Ghosted, ja. Han spændede basically ikke nok rundt. Kom her, Rico! Nå, så er du på 6. plads. Ja. Åh, jeg er heldig, at han blev ghostet! Hey, det skal du ikke regne med sådan noget. Jo, jeg regner altid med det, så jeg kunne bare have smadret ind i ham der. Dude, han blev ghostet sekundet, jeg snittede hans bil. God damn. Oh my god. Jeg regner altid med det. Det er så sæt, så mand. Ja. Jeg laver sådan en vocal warm-up, så jeg kan skrige af dem i den rigtige tone, når jeg bliver kørt ind i. Ej, jeg spillede ham herude. Ej, jeg spinner ham ud, og så siger min gut, brilliant, nice move, keep going. Det lød nice. Super sarkastisk, men det er fordi, den troede, jeg havde overtaket ham, men vi begge to spændte bare ud og døde. Fuck, hvor sjovt. Dun. Yes, Marina, jeg kan ikke huske. Det er Singapore. Er det Singapore? Ja. Please don't lie. Det er det. Jeg smariner for helvede. Okay. Din motherfucker. Jeg sætter ting, er det ikke Abu Dhabi? Jo, det er altså... Jamen, jeg var ikke sikker, altså. Hver gang. Jamen, jeg troede også sådan, er det ikke det? Og jeg så også lige hurtigt i starten af tracket, så tænkte jeg, er det ikke det? Det er sådan tredje gang, eller sådan noget. Yes, Marino, yes! Yes! Hvad er nu, Yas Marino? Er det... Kan I huske det? Det er Singapore. Yes! Hvad, snød du mig? Ja, jeg gjorde! Din motherfucker! Jeg har Abu Dhabi setup'et på. Din motherfucker! Hvad var det for at lade være med at snyde det der? Singapore. Nu siger det der bare, det er Yas Marine. Okay, det er faktisk. Fuck. Jeg er alt for den igen. Hvordan igen? Jeg ved det ikke. Hvad er det nu, vi kører? Singapore. Holland. Spag. Hold din.